Hej skat. Nå, du er simpelthen hoppet i kjole og de høje hæle. Hvad drejer det sig om? Nej, du tager fandme ikke ud i aften. Hvor du er ude de sidste 3 nætter. Og vi har ligesom familieaften i aften. Isabel sidder og forventer film med sin mor og far i aften. Hun sidder nede på værelset lige nu og leger. Hun har haft en virkelig træls dag i børnehaven. Med mobning og det hele. Og ja, det eksisterer så åbenbart også i børnehaven, ikke? Men du kender ikke til det, fordi du ikke er hjemme. Gør du ikke? Jeg vil gerne se dig hoppe af det der og hoppe i noget pyjamas. Nej, men det er ikke til nogen diskussion det her. Du har en familie, du er 31 år gammel, og du bliver hjemme. Det er ikke til nogen diskussion. Og jeg ved også godt, jeg har hørt nogle ting. Jeg ved også godt, at du knipper rundt med ham Mads derinde i byen. Ja, undskyld. Nej, jeg angriber dig ikke. Jeg frygter bare fortæller dig sandheden, ikke også? For helvede! Maria. Nej, Isabel. Alt er helt fint. Mor og far snakker bare lige. Ja, det er godt. Leg du bare videre, så kommer far ned til dig lige om lidt. Din datter. Hun har det ikke særlig nemt lige nu. Hun er begyndt at skære i sig selv. Jeg tog hende ned på badeværelset i morges med en kniv, og hun går i børnehave. Hvad fanden er det, du laver? Der er noget galt i det her hjemme her. Og jeg gider det ikke mere. Du skal fandme ikke give mig skylden, mand! Hvad fuck gør du så? Bliver du hjemme, eller skrider du? Du har en familie her. Du er fem til at finde ud af, hvad fanden du gør. For min skyld. Og især for Isabels skyld. Forstår du det? Tak. Og hop så i den pyjamas.